Jeg er Pia Ace Guldkid her. Ja, så i dag der vil vi spille et fun game, eller hvad man skulle sige, bare lidt for sjov. Minecraft, som I nu kan se. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg laver helt. Så yes, jeg laver bare et eller andet. Men vi finder ud af, hvad det bliver til. Ja. Så jeg spiller ikke så tit Minecraft, altså det er ikke lige noget, der sådan falder mig ind, sådan der interessemæssigt. Jeg kan godt finde på at spille det, men det er ikke lige noget, jeg vil gøre sådan 50 gange om dagen. Eller bruge flere timer på det. Det er meget sjovt at bruge tid på det, men det er ikke lige noget, jeg gider at bruge mange timer på. Det tror jeg ikke. Nå, lad os se, hvad det bliver til. Oh. Oh. Lag. Sådan der. Nå. Vil du ikke have det? Ah. Sådan der. Ja. Nå. Skal vi se, om vi skal lave et tårn her. Se en gang, hvad der er. Ja, hvis den gider, så... Nå, sådan der. Guld. Så vi går til det her. Det er nok lidt mere swimmingpool-agtigt, men det går nok. Vi kan selvfølgelig også lave en swimmingpool med et sort hul. Det tror jeg ikke lige. Hvad fanden? Yes. Præcis. Så skal vi se her. Skal vi lave den noget? Let's see. Der. Så fanden handicap. Yes, mand. Så kører vi. Yes. Det kører også bare godt. Yes, mand. God til at ramme. Eller så skal jeg lige se på ja, der. Perfekt.
Yes, så tror jeg, vi bliver næste etage der. Skal være det. Hvad fanden nå? Det var sgu. Præcis. Nå, men som sagt, så spiller jeg ikke så meget Minecraft. Det tror jeg også, I kan se. Men som I kan se, så er jeg ret, hvad skal man sige, noob til det. Så er jeg 1000 gange bedre til layouts end det her. Det var så første gang, jeg laggede sådan rigtigt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal få den endnu. Hvad sker der, mand? Det er næsten før man møder stoppe den, inden det går helt galt. Prøv lige at holde den lidt længere. Hvis så kommer jeg stor lag igen, så bliver jeg nødt til at stoppe den. Men bare roligt, skal nok komme nogle bedre videoer. Snart så køber jeg en boks, så jeg kan... Fra PlayStation, så skal jeg nok få nogle spil derfra, se. Men indtil videre så... Ja, så kan jeg ikke rigtig gøre andet, end det gør nu. Så... Om det bliver bedre og bedre, det her. Jeg tror faktisk, at vi gør sådan her. Så kan jeg måske sætte den her uden der. Nej, det kan jeg så ikke. Men hvis I har PlayStation, så er der en... Oh shit. Så har jeg, hvis I har PlayStation, så har jeg en konkurrence kørende om en Prestige Master bruger i Black Ops 2. Black Ops 2 på PlayStation 3. Så hvis I er interesseret, så skal I bare gå ind og subscribe, og så offentliggøre det. Altså på den måde, at når jeg går ind og kigger, så kan jeg se jeres navn. En subscribe liste. Som jeg har en subscriber, som jeg ikke kan se.
de har subscriber. Jeg har cirka 5-6 stykker, som jeg kan se. Så ja, det begynder at lægge ret meget nu faktisk. Jeg ved ikke, hvad der sker for den. Det har jeg ingen anelse om, så vi skal stoppe videoen. Men altså, det var da godt nok provokerende det her, mand. Det var da vanvittigt. Egentlig får det til at spille lidt Minecraft, men så lægger det sådan en sindssyg kamel, der er ude at redde på en ged, mand. Altså. Det kan godt, det ikke kan lade sig gøre. Ja, det kan lade sig gøre i virkeligheden, en kamel kan... Nej, en ged. Nej, en kamel kan redde på en ged. Var det det, jeg sagde? Jeg kan ikke huske. Det var det, jeg sagde. Men man ved jo aldrig. Det kan godt være, man jo ser de ting, som jeg sagde, jeg ved. Men yes, det kan også være, at min lyd den er ret dårlig. Det kan jeg ikke sige noget om, fordi jeg har ikke set den selv endnu, så. Men jeg bliver nok nødt til at stoppe den om ja, et minuts tid. Så over jeg ikke mere, fordi den lægger så meget. Fordi den ikke koncentrerer mig i spillet, når den lægger. Så skal jeg så stille i sådan 5 sekunder i gangen. Mand. Det må jeg meget udskylde derude. Det skal jeg nok prøve, så jeg kan få ordnet. Det skal blive hvad der er fanden, der sker. Det må jeg meget udskylde. Ja. Det må jeg meget undskylde, men simpelthen ikke få det lavet til næste gang. Men så vil jeg slutte af nu her, når jeg har de her. Sat det med på plads, hvis jeg må det. Så kan jeg sige, at jeg må det på min computer. Yes. Yes. Jeg skal prøve at lave nogle afsnit, der er lidt bedre end den her. Det her, det skulle da ret meget fail. Det er ikke på den måde fail, men det lægger så meget. Det er jo ikke meningen, det skal ikke så meget. Men tak for at I så med. Gentager man så bare lige sig selv igen. Tak for at I så med. Det er pænt af jer, og hvis I subscriber, så er det ikke fint med mig. Hvis I liker, så er det fint med mig. Altså, det må I selv bestemme. Altså, det skal jeg ikke styre. Så, men